Hej. Jeg har lige været på Brætrolleborg Game Fair. Det var et fantastisk event. Dem, der ikke var dernede, de går glip af noget. Det var virkelig godt. Jeg var nede og få målt et par bukker op, jeg har skudt med bue. Den store, jeg skød for nogle år siden, den tog 112,8 point. Og ham, jeg har skudt i år her, som jeg selv har vurderet til 102 point, han gav dog kun 99,1. Men jeg synes, det er rigtig godt. Det er i hvert fald en buk, jeg er glad for at have skudt med bue. Jeg var så usandsynligt heldig at skyde 3 bukker på de første 14 dage bukjagten i år. Jeg var faktisk kun afsted 15 gange. Og jeg prøver altid at lave en film, hvor der er nogle skudscener, men jeg skyder alle mine bukker på pyrs, og det er uhyggeligt svært at få stillet kameraet op og få den rigtige film. Og tit og ofte så filmer jeg bare en mark, hvor bukken er gået, når jeg skyder, fordi man kan ikke nå at få flyttet det hele. Men der kommer en lille klip, hvor sejtonføren finder den her 6'er, den sidste jeg skød, som går ind i et lille skovstykke og sætter sig. Han kommer og finder den for mig, det er jo dejligt, vi har sådan nogle træk på. Men hvis du har lyst til at se lidt stemningsbilleder fra forårs bukkejagt her med bue, så er du velkommen til at kigge med. Men som sagt, der kommer desværre ingen skudscener med, for det er som sagt rigtig svært at få det hele til at gå op i en enhed. Jeg mig lige en lette buk her til morgen. Det er den 19. maj. Jeg blev nok lidt dræbet af situationen. Den er ikke helt så stor, som jeg synes, da jeg pyrsede den ind i skoven. Men det var første gang på et nyt terræn, jeg har fået, så jeg har ikke set ham før. Men det var en rigtig god jagt. Han er skudt på 20 meters afstand og sat sig i skuddet og var død på under en halv minut. Så det var super. Der er et lam, der kalder på åren. Åren har lige smidt lamme her. Fine ved det.
for tæt på. Nå. Nu synes hun ikke, det var sjovt. Jeg var inde på 4-5 meter til sidst. Jeg skal lige skudt til en buk her. Men 22 meter. Men han står altså lidt skråt, eller tager et skridt væk fra mig. Lige der skyder, så går lidt bagligt ind, men ser godt nok ud, som den kommer fint ud foran. Jeg kigger lige på pilen. Stod lige her, og jeg kan se nok den herfra. Der. Ja, han er stået her. Og der er masser af blod her. Så er der også lidt maveindhold, men det kunne jeg næsten se, da han drejer sig. Der er blod her. Der er blod der. Der er masser af blod der. Jamen, jeg har tilkaldt en hund, så nu. Det er det mest sikre, så jeg trækker mig tilbage igen. Men han løb herinde i det tæt skov. Men vi ser, hvad hunden gør, når han kommer. Dejlig og svejshund, men han kender revieret. Man bare sige, hvor man står og venter. Det er blod der. Og så er der blod den vej henne, så løber han ind der, og så runder den vej henne. Ja. Der er masser af blod der, og blod der henne også. Blod der. Ja, lige præcis. Blod der. Masser af blod der. Hvor er han nok på væksten, hva'? Han ligger der. Jeg kan se ham. Jeg satte, han er ikke død endnu. Lidt for langt tilbage, ja. Lidt for langt tilbage. Det var flot arbejde, det der. Tæt for flot arbejde. Det var godt, Volde. Det troede jeg skulle have meget dø, ja. Hold fast til en knæ, så. Hold fast. Nu kan vi se på den anden side. Ja. Det var særlig fint. Hvad er han gået? Han er gået 120 meter. 100 meter. Det er dejligt, vi har sådan en hundeekvipage, vi kan trække på. Det er rigtig flot, at sætte til mig. Er det en fin buk, det der? Jeg synes faktisk ikke rigtig, jeg kender ham, men rigtig flot sekserne. Det var dejligt.
det er skønt med sådan en hund, der gider komme og hjælpe os, når vi har lidt, når vi er lidt i tvivl om skuddet. Og det undrer mig faktisk, at han ikke er død på den, men han har nok skudt lidt for højt og lidt for langt tilbage. Han tog ligesom et skridt, da jeg slipper pilen, men dejligt, vi fik det afsluttet hurtigt. Det er ikke andet 20 minutter siden, jeg ringede efter Jørgen. Og nu har vi bukken. Så det er super. Så lykkedes det lige godt at få en buk mere her på Pyrs i munkekæret. Jeg kom gående lige så stille op af, så stod han ind i skoven, så ventede jeg til, han gik ud på marken og æssede. Så løb han ind i skoven og smed sig, og så kom Jørgen lige og hjælp. Han har jo løbet, ja, lige over, han lå over i skoven lige derovre, 100 meter. Så det var perfekt, en fin buk med, hvor den ene stang næsten går i sådan en flad skov. Rigtig flot buk. Men ikke er den 2 år, men jeg synes jo, jeg kan være godt tilfreds.